næste. Ja, Patrick, gør noget. Nej! Nej, kan du da. Der. Slip mig! Undskyld. Nej, det gør jeg ikke! Det gør jeg ikke! Jeg hader Godt, Christoffer. Ja, jeg gør det. Er det ved at blive varmt, for helvede? Er det? Ja. Hey, Søren, hvordan zoomer man? Nej, prøv lige at slukke den der. Hvad så var den her? Den her. Den er jo også varm, din idiot. Det er lige meget varmt for noget vand nu. Nej, den er fandme ikke. Den her hånd er kold. Nej, det gør jeg ikke. Den er blå. Jeg bliver forkølet. Det gjorde du bare ikke. Jeg smadrer dig i bollerne. Sluk! Drej på det håndtag, drej på håndtag, for fanden. Jeg skal lige dreje i lang tid, mand. Tænd så.